Så. Ja, jeg endte med lige at prøve mig lidt frem og tilbage. Og efter den så havde været display block, og så tilbage til display inline block og noget, så gik det altså væk det der. Så jeg tror, at det tætteste, vi kommer på, det er nok inline block. For dem, der har haft det problem med det der. At der var den der lille bitte pixelerede border rundt om, ikke? Det er lidt over nogle glaskammerater, så er jeg simpelthen for svagt scene til at kunne se det, så det er ikke noget problem. Okay. Jeg siger bare, at de bogstaver er meget, meget store. Vi var nogen, der havde en lille pixel rundt om her. Eller ikke en tiendedel pixel, eller hvor meget det var. Ja, så endte jeg med, så første gang jeg lavede display inline block, virkede det ikke. Så havde jeg den på display block, så var den, blev den jo helt vildt bred og var nede under. Så satte jeg den tilbage til inline block, og puff, så var problemet løst. Så satte jeg den tilbage til ingenting, så kom det tilbage, så hvis jeg fjerner den der igen. Så nu kom den igen. Det var fordi jeg fjernede inline block. Og så sætter vi lige inline block på igen. Sådan. Og så går den væk. Så jeg ved ikke hvorfor den renderede mærkeligt første gang. Men forsvandt den der streg der var under os ved det, fordi jeg har puttet text decoration on på. Ja, du skal gøre det på linket. Du skal nødt til at gøre det på linket. Men det har jeg ikke gjort. Men det har du ikke. Nej. Det er det. What the hell? Ja, men det er fordi, ja. Men så når vi laver den til blokelement udenpå, og så den har det der, jeg tror det er paddingen, der skygger for det. Og så den er der stadig? Ja, det tror jeg. Og så er det mere roligt. Ja. Men du skal lave stregen ned på linket. Det var lige så. Så den der, jeg tror det må være noget af det her padding. Vi har noget padding her, ja. I top og bund. Jeg ved ikke. Nogle gange så. Så er det bare med. Så er det bare, nogle gange er det bare CSS. Godt. Så nu er vi jo sådan set ved at være der, hvor vi bare mangler at få de placeret de to i forhold til hinanden. Er der nogen, der er med på det? Eller hvad? Ja, jeg fjernede det igen før, da jeg var nødt til at have det samme som dig. Så fjernede jeg det der position. Så selve dimsen. Det er jo selve linket faktisk, ikke? Det skal vi jo have lavet noget til os. Så jeg laver lige en konst mere. Og nu ved jeg godt, nu i dag gør vi det så anderledes, end vi gjorde i går. Men style. Skal vi bare kalde den style eller style link? Men her er det jo. Ikke ligegyldigt i hvilken rækkefølge de her konster kommer. Hvis nu der er noget oppe i, et eller andet, så nu giver den en farve deroppe, og så giver den en farve længere nede, så er der jo kun en ting at give farve, det er jo det, der er inde i. Så. Jo, nu de her er jo helt separate regler. Så de har jo ikke noget med hinanden at gøre på den måde. Ej, det er jo det. Nej, men lad os nu sige, du kan godt style farven på dit. Du kan godt lave color dækning, ikke? Jo. Så kan du lave den blå, for eksempel. Ja, og hvis du så er nede i der. Så skal den jo sættes på her, ikke? Jo, jo. Sådan, ikke?
havde de andre jo stejlet direkte på. Men det er jo bare op. Så må jeg da godt, jeg må da godt flytte den her konst herned. Nej. Det er jo hernede. Rækkefølgen bliver bestemt. Der bliver rækkefølgen også bestemt. Så. Der bliver den i allerhøjeste grad bestemt. Ja. Men først kommer fordi det her link. Alt det jeg gør her, det har jeg jo også indflydelse på det herinde. Det er det jeg mener. Ja. Så når nu vi har lavet Call of Peru. Så. Måde. Ja. Det havde du. Men det er ikke rækkefølgen af konsterne der afgør det. Det er bare sådan, den kommer jo, det er bare sådan en personlig præference. Den kommer jo yderst. Det er den første, jeg bruger hernede. Så det er et forsøg på at holde en eller anden form for orden. Color, men den skal jo ikke være Peru, den skal jo være black. Den skal jo have en. Skal vi ikke få en sikker skyld, hvis nu det er, at man finder på at gøre noget andet en dag? Text decoration. Det er sjovt, at det kommer. Jeps. Sådan. Så vil jeg gerne have en pose rail. Og så vil jeg gerne ned på min badge. Have en pose apps. Så skal vi have noget top 0 og noget right 0 til en start, ikke? Så den kommer op og sidde op i det øverste højre hjørne, ikke? Ja, så skal vi bare finde den. Den sidder helt deroppe nu. Ovenpå. Hvorfor gør den det? Der sidder min også, og det er lige der, hvor jeg er fejl på. Så er det fordi, det er en position absolut på, ikke er kommet på link eller hvad? Ja, det er kommet på link. Batchet og og linket. Relativt på linket, absolut på batchet. Og ikke noget på icon. Nej. Der er ikke noget span. Ja. Nu sidder den ovenpå. Den sidder næsten rigtigt. Nu sidder den lige ovenpå, eller hvad? Og så gør vi det bare, og så løfter vi den der bare lidt. Top. Minus 0. Punktum 2. 5. PM. Det er
Jo, den gjorde. Opad. Det. Der. Og så siger vi right. Minus 0.5 PM giver den så også lige der. Så sidder den derude. Så. Og den sidder højt op der, hva'? Så. Minus 1, minus 1. Se, nu sidder den lige helt perfekt. Så. Nu vil den gerne komme med noget intelligent. Eller... En og, minus 1 og minus 1. Og det, man kan jo gøre det lige som man... man kan jo lave det der, hvor man selv synes, det er pænt. Ja, det er meget det er langt ude. Helt vildt langt ude. Nu er det jo så 22 gange 16, fordi der står 20, ikke? På min hvad, siger du? Nå, på klokken. På klokken. Ja, den er 1,5 AM. Så den ender med at være 23 gange 27. Så style icon her, den har en font size på 1,5 AM, ikke? Så kunne man jo lige prøve at gå og ændre sin, sin prop til et total. Nu havner den så lidt langt ude, ikke? Right minus 0,5. Det er det, man starter med, ikke? Og så hører man lige, hvad kunden siger. Og så... Jo, jo. Så har vi en af dem. Det var Torben og Troels. Det vil jeg da godt høre. Er vi glade her? Så har vi en af dem. Så behøver man aldrig at lave sådan en mere. Vi mangler lige det sidste. Det er på det her, på det her ikon, der er der de der. Når vi skulle lave noget, hvis nu den ændrer sig. Vi skulle jo finde til at sige... Så... Jeps. Så hvad gør vi?
Godt. Jeg skal lige finde den. Det var der, jeg havde lagt den. Animation play state. Men er det ikke på et på et class component? Så det vi jo skal. Vi skal jo prøve. Kan vi ikke finde en? Kan vi få lavet nogen? Er der nogen, der har skrevet de der keyframes for os? CSS keyframes shake. Shake keyframe animation. CSS tricks. Har vi noget her? Er der en er den fin? Rerun. Nå, der skal mus over. Nå ja, så laver vi da bare noget andet. Jeg var bare interesseret i at få fat i de der keyframes. Så ikke vi behøver at skrive dem selv, jo. Det var mest det. Keyframe shake, de er her. Jeg fandt dem på CSS tricks, ikke? Ja, vi skal lige se en gang. Vi går lige ind tilbage. Det var bare fordi, hvis folk lige skulle se, hvad jeg googlede. Der. Jeg googlede CSS keyframes shake. Så kommer der som det allerøverste en shake keyframe animation. Og så laver den en transform translate. Og den laver 3D. Er det sådan, fordi det skal se ud som om, han ryster lidt på hovedet sådan her? Eller er det fordi, han gør lidt sådan her? Jeg tænker bare, har vi brug for det der 3D? Så jeg tænker, hvis nu man lige redigerer den her på CodePen, ikke? Mest af alt, fordi jeg har ikke brug for det der 3D. Jeg har bare brug for noget translating. Og så har jeg brug for minus 1 pixel. 2 pixels den anden vej. Og 4 pixels. Stadigvæk uden 3D. Og 4 pixels den vej der. Uden 3D, ikke? Gør han det så bare ikke lige så stille og roligt frem og tilbage? Ja. Så skal vi lige... transform, så sætter vi den bare til 0 her. Som standard. Jo, men jeg fjernede 3D, og så fjernede jeg de andre. Så alt hvad der hedder noget med 3D, det er bare fjernet 3D fra på alle de der translate, og så bare fjernet de to sidste parametre, altså alle de der nuller. På alle de steder, hvor det stod, ikke? Hvorfor længere nu? Ja, på alle de her keyframes. Det er bare translate nu. Og så... hvad vi lige skulle tage... Der er jo ikke noget. Jeg synes, det var faktisk også, det var lidt fint, det er 3 keyframes, der var noget. Ja, ikke? Og det var sådan... Så. Godt. Og så tror jeg faktisk heller ikke, man behøver det her.
backface. Det kan være, at han bruger det til noget senere, så det kommer... Jeg tror, det er meningen, det var jo en tutorial, så det er nok meningen, at den skal komme til at gøre sådan der. Så nu tog jeg bare lige dem væk også. Så vi skal bruge en animation. Og vi skal bruge det der udgangspunkt, Transform Translate 0, ikke? Sådan, så når det er, den er færdig, så skal den jo ikke hænge derude, så skal den gerne gå tilbage til... til dimsen, ikke? Så. Og så var det noget med, at når vi skulle bruge keyframes, så skulle vi importe keyframes fra emotion, ikke? Nej, vi har jo emotion installeret. Så vi skulle bare bruge keyframes her, ikke? Jeps. Fordi så kan vi lave en ny konst hernede. Der hedder shake. Der er lige med. Og før brugte vi jo den der CSS tag template literal. Nu skal vi bruge den der keyframes tag template literal. Og så skal vi kopiere alt det der ind, vi fandt over på alle de der keyframes. Så 1090 og 2080 ned til og med de der, ikke? Ikke de yderste parenteser, men de der. Kun selve keyframesene, ikke den der keyframes ting. Så kun selve alle procenterne, ikke add keyframes linjen. Og heller ikke den sidste krølleluk dernede på. Og vi har ikke brug for den der oppe i, det var der for face hover, ovenover og animation shake. Jo. Men vi er jo ikke. No. Vi kan bare kun gøre én ting ad gangen, desværre. Jeg ved godt, der er nogen, der har en tankerække, der tonser afsted og siger, når vi skal jo også, og så skal jeg videre, og bagefter skal jeg bruge det her, og så skal jeg... Det var, og det kunne også være, at jeg bare kunne, can I rely on prettier? Nej, det kan jeg ikke. Det er kun et spørgsmål om. Hvad er det, han siger, Net Ninja? Let's just scoot that in to make it pretty. To make it look nice. Jo. Det synes jeg ikke, jeg kunne få den til. Det kunne jeg godt få den til. Så. Nu skal vi have lavet en use effect, ja. Så ind i vores, som det første i vores komponent, før alt det her styling. Der laver vi lige en UEF.
Hvad for en, hvad er den afhængig af? Hvornår skal den her køre? Jeps. Jeg er ikke sikker på, at jeg vil gøre det sådan der. Altså, du kan ikke teste det. For det mindre så, at du skal gå ind og ændre tallet. Ja. Det kan du rent faktisk ikke. Det er upraktisk måde at teste det. Det var derfor, jeg fældede det der hopper før. Så du kan få effekten til at virke med hopper. Nå ja. Jamen, det jeg tænker, det er jo også, at nu kommer den her jo også til at køre, når komponenten bliver mounted. Derfor havde jeg jo lyst til at være, at det skulle være en on-change i stedet for. For ja. Og så var der nogen, der fik mig overbevist om, at use effect. Jamen, det var Tito og Brian i fællesskab, tror jeg, der havde overbevist mig om, at det var en god idé. Kunst. Shake on change er lige med en funktion, der tager et event, og så kan den ikke gøre sådan der. Og nu er det godt, at vi kan have noget JavaScript, ikke? Mest af alt, fordi vi... Ja? Ja. Og det er fordi, der kommer fra en use effect, som vi gik i gang med at lave om. Ja. Jo, men jeg er lidt tvivl om, hvor den, men vi må prøve at lidt frem, jo. Jeg er lidt tvivl om, hvor den skal være, men den er jo et span tag. Og kommer hele lortet nu til at ryste, det gør det jo nok. Ja. Nå, vi prøver os frem. Hvad siger du? Det er bare sådan Nå, det var da mærkeligt. Ja, der boede jeg ikke i København, så... Der boede jeg lige over, og min mor er ikke mod København selv. Det var dengang jeg var lille. Der var Christian en voksen mand. Nå, vi skulle finde ud af at gøre noget eller unchange her noget. Hvad kan vi finde på? Er jo badget,
Ja, det er jo det, der skal ændre sig, ja. Men kan vi ikke prøve lige at... hvis nu vi siger event, eller e.target.style.color. Det her er ganske almindeligt JavaScript. Er lige med... Skal den ikke være... Er lige med her? Orange. Sådan der, ikke? Nu er det ikke... Den shaker ikke. Vi skal bare lige finde ud af, om den gør noget. Og hvor den skal være henne, når vi ændrer noget. Ikke? Hvad er det, der kan ændre sig, og hvad er det, der kan... Hvad er det, der skal shake? Spørgsmålet er, om vi kan finde ud af at få sendt en prop med ind til den der, på en eller anden måde. Det er et eksperiment, det her, så... Ja. Ja. Hvis det nu var en variabel, ja. Så ville den jo, så i det her tilfælde ville den jo starte på 0. Der er ingen besked, eller den så... Det er jo en anden ting, vi lige skal tage højde for. Hvis der er 0, skal den jo slet ikke være der. Og så skal der være, skal der ikke være 0, så? Og det er kun ny besked, så skal der ikke være der. Nej. Åh. Oh. Det var godt. Det var godt, du lige fik skrevet resten af vores user story der. Ja. Ja. Jeg har siddet her hele tiden. Jeg har siddet her på hele grundforløbet. Der sad der to gamle ægtepar. Jeg sad ude sådan her, og det var sådan, nu man kan tage til. Det kom af en side. Det var ham, der lød. Ej, nu er det lige her. Nu er det lige her. Det sagde jeg. Nå. Vi skal ned og lave en on-change hernede i hvert fald, ikke? Et eller andet sted. Må ikke den skal være på den her span? On change. Sådan. Og det er så lige med, og der har vi jo så den der funktion, vi lige har lavet, der hedder shake on change. Kan vi så se noget herover? Nu er den ikke orange, men så burde vi vel kunne gå herud og finde vores dimmer her. Sådan. Og finde vores span her. Sådan der. Og så burde vi vel kunne ændre den der til et 23. Sådan. Og så skete der ikke en skid. Så skal vi lad os prøve at sige, i stedet for color, så siger vi background color. Husk, at det nu er... det er camel case.
Men vi kan nok ikke ændre den der prop. To. 23, den gør ikke noget. Men den gør ikke noget. Det er fordi den her, den er jo ikke. Den er jo ikke ændret. Nej, det behøver den. Godt tænkt. On click. Sådan. Så klikker vi på den der. Så blev den orange. Yay, der skete noget. Ja. Godt. Fedt. Så vi, i stedet for vores unchange her, der laver vi lige et klik. Ja. Så nu skal vi så her op til vores gik jeg for hurtigt? On click. Nå, jamen, så siger den til dig, at det må du ikke, fordi en span, det skal ikke være et element, man interagerer med. Det, fordi jeg bruger Create React App. Du har din... Enten ikke ved, hvorfor det er, at der ikke kommer fra, eller når man mouse over, ikke kan forstå det, der står. Ja. Og nu er det bare, jamen, hvis man får en fejl nu, og man har brugt vores template, så er det fordi, vi har det der accessibility. Og så siger den til dig, er man et span, det skal ikke være et clickable element, fordi sådan, det er ikke særlig accessible. Så dem, der ikke kan se noget, de ved ikke, at et span, det er clickable. Så. Så. Vi må godt tage ned om handicappet, det. Nej, jeg synes, jeg talte ikke ned. Jeg sagde bare, at det var svært for en, der ikke kunne se noget. Men da vi turned den... Den lyser normalt så mere farve, og det er ikke fundet også mig, han har brugt blå normalt. Men det virker. Det ser ikke på en eller anden måde. Og det virker? Ja. Check is assigned a value, but never used. Det siger den jo, fordi at jeg ikke bruger den der. Nå, men det er fordi, at hvad hedder det, når vi de laver der... de der... Når du laver den der, så skal du ikke have de der, den der linje 36 skal du slet. Det hele? Fordi, ja, hele linjen, også køllen. Også køllen. Men kun linje 36, ikke det der nedover. Det skal vi for guds skyld igen. Sådan. Der. Så skal vi lige se hernede, om du har en krølle, en ekstra krølle luk, så nu kommer det tilbage. Den der. Ja, alt er godt. Alt er godt. Det er fordi du lige har fået det der CSS med. Ja, okay, for jeg prøvede først. Og nu laver vi en slet. Det du skal være sikker på nu, det er at du har fra keyframes har du importeret der. Yep. Ja. Ja. Så. Jeg prøvede bare lige at slette det der add keyframes til at starte med. Ja.
Nu skal vi jo tilføje animationen. Så over i vores... Nej, lige herover, hvor vi havde den der. Den der. Hvad vil vi nu? Ja, men vil vi lave en... jeg tænker, om det er noget med, at man laver en... Det er nok lettest at lave en class, som vi lige lægger på. Fordi ellers så skal vi skrive os alt ihjel deroppe i den der funktion. Så vi tager de to linjer der. Den der animation. Der er kun det, der er på, på face hover. Og der har jeg fjernet det der med 3D, og jeg har fjernet det der med, der stod noget med 1000, hvor langt man skulle være væk. Og backface visibility også. Så bare de to linjer der. Og så hopper vi lige over i herover. Så tænker jeg nede på vores style badge. Det er jo her, vi lytter på eventet. Så der inde i den style, konst style badge, der laver jeg lige en class. Det gør man ikke sådan. Så slår man punktum. Men det er ikke den, der skal anvendes. Jamen, det er den, vi lytter. Ja, jeg ved det godt. Men vi skal lige finde ud af, det er en det er en proces, det her. Det er bare, hvis du... Nej. Hvad skal vi kalde den for? Skal vi bare kalde den for shake også? Bell shake. Og de to. Og det er ikke, som Christian ganske rigtigt siger selv, det er ikke sikkert, at den skal være der. Men nu er det lige en proces, hvor vi lige skal se, hvor vi havner henne. Ikke? Nu har vi lavet den. Så nu kunne vi så gå herop, når vi klikker op til vores shake on change, og sige e.target.classlist.add Ranger, som jeg kalder den. Bill shake. Og det er en string selvfølgelig. Jeg aner ikke. Man kan altså godt engang lige komme til at glemme det der ganske mange hjælpskriften. Jo. Det skal det da. Kunne ikke? Nothing is shaking. Please, please shake. No. Kommer der... Har vi haft de der fejl hele tiden, eller hvad? Nå, så vi skal bruge... Så skal vi jo kolde dem der, ikke? Hvad hedder den så? Der er noget galt. Hvad hedder... Animation? Nå, det er fordi den er... Syntax error. Det var en... Åh,
det skal nok heller ikke være en. Hvis det skal være noget, skal det være sådan en der. Så kan vi. Fordi vi er inde i en backtick. Ah. Nej, fordi nu står der så noget andet til os jo. Ja, nu er den i den forkerte rækkefølge. Ja, det er fordi vi først definerer shake hernede. Så hvad kan vi gøre med det? Kan vi vel også? Sådan. Jeg puttede den op som den første af de konster, der så definerer CSS, ikke? Mest af alt, fordi vi måske kommer til at flytte på den lige om lidt. Den der unchanged, ikke? Hvad skete der nu? Ja. Vi har jo lavet en sådan en her, ikke? Og den er blevet til en konst, der hedder shake. Ikke? Nej, sikkert ikke. Men jeg sagde også før, det er en proces. Og jeg har ikke prøvet at gøre det her før. Så vi er i gang med sammen at finde ud af, hvordan vi kan få det til at shake. Okay. Og jeg ved godt, at der er nogen, der har mere tålmodighed end andre. Men lige nu virker det ikke. Vi får det måske til det lige om lidt. Ja. Ja. Er det ikke fedt at læse den her, så sådan her? Det tager noget, der nå, det forstår jeg ikke. Nå. Det blev lidt for stort. Man kunne ikke putte en konsol log ind for at se om den er. Jo, det kunne det godt. Men vi konstaterer, at den bliver orange, hvilket sige den. Det man jo kunne tjekke, det var, bliver den class nu lagt på? Det her, det er inde i den class, der hører til StyleBadge CSS. Ned ind i den laver vi en class bellshake. Bellshake-klassen bliver lagt på. Er der nogen, der siger? Nu zoomede jeg lidt ud. Mere, så vi lige fik noget over. Der var nogen, der havde brug for noget. Så vi har den der const style badge CSS heroppe. Og den backtick, den slutter hernede. Så inden for det, der ligger det der bellshake. Nu, det virker bare som om, at der var brug for overblik. Så zoomede jeg bare ud for at skabe det overblik. Den bliver simpelthen lagt på, den klarer sig, eller hvad?
but no shaking. At den der, hvis man så tjekker på den class, og man folder den ud nede, er den der animationslinje så streget ud? Hvor langt er vi, Frederikke? Her omkring, eller hvad? 0,36, eller 0.36, komme 0.07. Nul punktum 19 og 0.97, og de fire er alle sammen adskilt af komma, ikke? Parentes slut. Og så kommer both. Jo, men det er to lige måske udkomst, der hedder Target Style Background Color. Kom til holdet, så det gør ikke det andet. Ja. Sådan. Jamen, hvis du fjerner den ene, der er indre farve, så putter den ikke den plads på. Bell Shake, der var det. Styles. Den anden, den kommer slet ikke med. Mm. Nej, det passer ikke. Det gør den faktisk. Men den, ja, det passer ikke. Det er dig. Hvor er den henne? Klassen bliver lagt på. Ja, det gør den. Men den der linje, der handler om det der animation, den bliver der ikke lagt på. Der. Men hvis vi lige også kigger på den der bliver der på inline. Ja. Det gør den anden ikke. Ultimativt er det jo hele klokken, men vi er jo in progress. Det er jo lige meget, men det gør det ikke, men. React run CSS animation on prop change. Det er noget alt andet fejler. Så er det Google. Ja. Okay. How to trigger an animation when prop changes. React.js. Det er sådan inde på, simpelthen, ret inde på Reddit. Åh, det ved jeg ikke. Run! Reddit lort. Der er bare, Det må lige være, hvad man skal bruge det til.
Jo, men der er rigtig meget crap, og så er jeg bare, så bliver jeg sådan nogle gange lidt i tvivl om, hvor validt er det, jeg læser så. Ja, det er det samme, ja, det er det samme, ja. Men til gengæld det crap, der er industrielt ord på, handler jo kun om noget, ikke? Trigger CSS animation on. Her var der. Jeg har bare lidt mere tillid til det her. Set state is visible. Option. Men nu har jeg lige prøvet at putte en på min Bellshake class. Mm. Jeg har prøvet at putte en border på, fordi hvis det nu var noget af animationen, der ikke virkede, så hvis jeg trykker på den, så skulle der kunne det blive en anden farve, og den skulle komme en border på. Ja. Eller med. Jeg har prøvet at bygge op på de to events op i den anden, og det er heller ikke noget. Så der er noget galt. Five ways to animate a React app. Hvad gør de der? Unclick, list.handleclick og handleclick. Den toggler den der. Skal jeg lige se noget? Bare fuldstændig totalt. Wrapper. Nav. Nej. Der er også noget med det her. Det her ser ikke rigtigt ud, vel? I forhold til det her CSS her noget, ikke?
Så det kunne være, at vi lige skulle prøve at sige emotion keyframes. From to ja. Nej, det her det er jo en animation. CSS. Skal vi skrive den på inline dernede? Ja. Det jeg bare synes, det er, at det her, det ser ikke rigtigt ud på grund af de her farver. Classes.add. Hvis nu vi prøver lige at lave en... Det her er bare lige et eksperiment. Const. Tailscape. Er lige meget. CSS. Sådan. Kan vi så komme flere på her nu? Det var ikke vores. Men nu kommer den der i det mindste med der. Så gør vi noget andet. Så ser vi bare, det er lige meget. Vi vil bare gerne have det der til at flytte sig. Skide med, hvordan det ser ud. Så. Nej, fordi nu kører vi den direkte på. Vi kan også se her, at den har en... WebKit Animation og en WebKit Transform, den kører direkte på nu, ikke? Men den der kan ikke du af en eller anden grund. Der står der Animation. Men hvad er det for en animation? Shake. Og er den animation defineret et eller andet sted? Den er der.
Den ser rigtig nok ud. Men den hedder 33 U33G8O. Og det er ikke den, der bliver... Det er den der. Hvorfor er den så streget ud? Den der, den duer. Sekunder. Hvad vil du sige? 20, 40, 40, 8.2 sekunder. No. Men jeg spørger lige noget, at ja. Det er afhængig af, at det stiller. Nej, fordi lige nu har jeg bare lagt den direkte på herover. Når jeg er uden for den der. Ja. Den her, den kan vi lige så godt bare tage væk, fordi den gør ikke noget. Er det... hjælper det noget? Må vi ikke animere et spantag? Må vi ikke... Nu er vi lige tilbage dertil. Det her må vi godt animere, ikke? Nu bevæger sig. Så det er spantagget, der er problemer. Så måske har der slet ikke været noget i vejen før? Nej. Nu skal vi lige, skal vi lige væk på den der. Nu skal vi lige gå tilbage. On click, shake on change. Den her skulle være en style badge. Sådan der. Og nu er vi tilbage til, at der ikke sker noget. Nu. Previous element sibling.
i den der. Den får den der bagshake nu. Men den gør ikke noget. Og bagshake. Den gør sådan der. Og den der bruger vi ikke til noget mere. Det er vi konkluderet. Det er vi konkluderet. Så bliver det nok til konstant. Nå, men nu prøver jeg at lægge klassen på den her op, jo. Ved at bruge previous element sibling. Men den er inline block. Jamen, det virker stadig ikke, så det er ikke... Man gør det der. Hvad hvis vi bare shaker hele... Det bliver... Closest. A is not defined. Jeg kan ikke finde ud af det. Det var svaret. Element closest. Selectors. Div. Det, hvad hedder det, tror jeg lige springer over. Så kigger vi på det i morgen. Det er cross, bell shape, og leder længere nede. Ja. Yeah.
Den bruger vi lige nu ikke til noget. Det kan godt være, men... Den er man, fuldstændig man til den glas, der ligger lige om. Jeg får en masse fejl i den... det er også det, jeg har taget det fra. Det vil jeg også gerne. Det er også en, der var gerne. Skal du så ikke... er det ikke fordi, den ikke er inde i... Den der får rød spejl over den. Den vil gerne have sin kone op, i stedet for den backtip der. Så må det jo være, fordi den mangler sin kone. Den. Ah. Jeg siger det bare. Vi kan lave noget, vi kan få noget af i stedet. Jo, jo, men jeg gider bare heller ikke at sidde i de næste halvanden time, indtil dagen er forbi, og have x antal sæt øjne hvilende på mig, mens jeg sidder og googler alt muligt crap. Ja. Ja. Så tager vi den fra en ny vinkel. Nej. Der er noget, der tyder på, at der er flere ting i vejen. Jo. Og jeg har bare ingen idé om lige nu, hvor jeg hverken skal starte eller begynde. Har du først fik dem til at bevæge sig? Ja. Ja. Så. Og du bruger ikke den der kost, den der bell shape, nogen spørgsmål. Nå, til gengæld bruger jeg den her glas. Den lægger jeg på herop. Jo, men vi er nødt til at gøre noget med det fortolkede HTML. Jeg kan ikke, jeg har ikke adgang til at tilføje, når vi først er ude i browseren, har jeg ikke adgang til at tilføje lige noget til den her. Fordi den findes ikke mere. Den er blevet skrevet om til en CSS-regel, som er blevet fortolket. Og hvis vi bruger en tal tilbage, før fik du det til at shake? Jo, ved at ændre denne her til bell shake. Ja. Så der bruger jeg nu den her variabel, i stedet for alt det andet styling, jeg har lavet. Ja, ja. Jo, jo. Ja. Ja, men vi skal jo have den til at gøre det, når det ændrer sig. Ja. Så. Så det er on change, hvis vi gør det. Jeps. Er det fordi hvert af de der elementer kun kan have én CSS spejl til? Mm-hmm. Jo, altså før prøvede jeg at putte den her. Ja, nu. Prøvede jeg at putte den her ned. Så er det bare, jeg tænker på. Enten så må man bare lave element mere, uden at, så man kan finde... Nej, men altså det, du siger, det får lige mig til at tænke på noget. Fordi når vi har defineret den her klasse herinde, og vi gerne vil bell-check den, der har den her op, så kan vi selvfølgelig ikke det.
Så hvis nu vi tager den her glas, der ligger derinde i, og flytter op på den, vi lægger på stejlen. Sådan der, ikke? Og nu er vi tilbage til glas. Ja, og så tager vi lige og siger, i stedet for det der closest A, så siger jeg lige previous element CPN. Og nu. Det var ellers det, jeg synes var det bedste. Hvis man lægger en, nu lægger en div udenom den, som vi gerne vil til at tjekke, som havde en anden klasse foran, så kan vi vel tjekke den div. Men er det ikke det samme? Så det du siger, det er, at du klikker på den, det er det, der er noget, ikke? Så det du siger, så siger du, det skal være true. Og så tegne den animation, så svinge det til. Previous element sibling, det var det, den ikke ville have, ikke? Det ville ikke have. Ja, det er det. Eller mere.